når du trækker din hånd forbi her. Muldvarpe, så... Hvilke følelser ligger i det for dig, når du laver din keramik? Der ligger mange følelser i, fordi at jeg har altid, lige siden jeg var lille, så har jeg brugt keramikken til at udtrykke mig. Og det kan jeg se, når jeg kigger tilbage på de ting, jeg har lavet. Så har jeg lavet nogle meget specielle skulpturer for nogle meget specielle perioder i mit liv, hvor det er meget tydeligt at se, at jeg altid altså, jeg har brugt leret til at udtrykke mig igennem, når der har været et eller andet, som jeg havde brug for at komme af med. Og så når jeg sidder og laver keramik, så sidder jeg bare i en helt anden verden, som jeg virkelig godt kan lide at være i. Derfor, så kunne det være fedt, hvis det var det, man levede af, eller kunne komme til det. Hvis nu nogle af seerne her, de kunne tænke sig at se din keramik, hvor skal de så her? Så skal de ind på min Facebook-side, der hedder Made by Nardi, eller ind på Instagram, hvor at jeg også har, der står Made, og så sådan streg nede, og så by, streg nede, og så Nardi. Jeg er ved at få lavet en hjemmeside, men den er ikke kommet op at køre endnu. Hvis de nu skal til Bornholm til sommer, kan man så gå ind og se det der? Det kan man godt faktisk. Så er jeg ved at indrette min kælder, sådan så der skal være galleri til sommer nede i kælderen, hvor jeg laver mørklægningsrum til mine lamper. Jeg laver keramiklamper, træer og forskellige lamper. Og så laver jeg skulpturer også. Så til sommer vil man kunne komme og besøge mit galleri på Bornholm. Det lyder spændende. Tak skal du have. Ja.